Hej og velkommen til MG Produktion i dag. Jeg undskylder altså lidt på grund af vejret. Det blæser rimelig meget. Så det kan godt være svært at høre måske, hvad det er, jeg siger. Jeg prøver i hvert fald at snakke så højt og så tydeligt som overhovedet muligt. Så håber jeg selvfølgelig heller ikke, at jeg råber alt for højt. Men i dag der vil jeg godt... der tror jeg godt, jeg vil prøve at være lidt mere filosofisk på en måde. Det ved jeg så ikke, om jeg bliver, men det skal sgu nok være sjovt. Men altså, jeg tænker sådan lidt nogle gange på lidt af hvert. Som klassikerne, det er jo med det der med, hvorfor skal vi gøre det, og hvorfor nu også det. Men altså, nogle gange så synes jeg, det er sjovt bare at sidde og slappe af og få en tanke over et eller andet. I går aftes, der sad jeg for eksempel og tænkte på et tidspunkt det der med, jamen hvad skal jeg putte i min næste video, og jamen der kommer jeg frem til lidt sådan, at jeg vil måske prøve at snakke lidt om det der med at være barn, om man kan huske det. Vi er jo alle sammen blevet voksne på et eller andet tidspunkt, og ja, vi kan sgu nok ikke rigtig undgå det. Vi bliver jo voksne, vi bliver jo ældre, vi bliver jo mere moden i vores tankegange, og jamen, det er sgu meget sjovt. Andre gange der er det også forholdsvis trist, at vi skal blive så voksne. Jamen altså, jeg kan da godt kombinere nogle gange mine sådan lidt mere voksne vaner med mine gamle barndomlige vaner. Altså, jeg kan da huske dengang jeg sad som helt ung og begyndte at sidde og spille computer. Jamen, der synes jeg, det var noget af det sjoveste i verden. Så senere hen kom der jo LAN-partyer, og de var også sjove at deltage i, og ja. I dag der har vi smartphones. Det er så en af de helt store af dem. Det er den smartphone, jeg bruger. Der er mange, der selvfølgelig bruger, hvordan skal man sige det, iPhones. Og i dag, der kan de jo lidt af hvert. Det er faktisk næsten lige før, de kan alt. Og der er selvfølgelig mange ting, de ikke kan endnu, det er jo klart. Teknologien er ikke til det. Men altså, de spil, man nogle gange kan spille i dag, de kan sgu være meget sjove, men nogle gange så savner man lidt de der gamle ting. Jeg kan huske, en af de første telefoner, jeg havde, det var Nokia. Og Nokia, helt tilbage, de hed Snake. Og Snake, det må jeg skulle sige, det er lidt noget, jeg savner en gang imellem. I dag, der kan du hente apps på dine smartphones, som har forskellige spil. Nogle koster penge, nogle koster ikke noget. Men der er ikke rigtig sådan præinstalleret spil længere på sin smartphone. Og ja, jeg tror, jeg lige hurtigt tager lidt tid af til at sidde og nyde et lille spil. Og ja, nu kommer I måske til at se noget, som nogle af jer vil sige, det er forkert at gøre på film, det der. Hvad har du gang i? Men ja, jeg er altså også en af de mennesker, som i ny og næ, faktisk er jeg jo fast på det område, men som godt kan lide at nyde en lille smøg. Så I må lige have mig undskyldt, mens jeg lige sidder og spiller et lille spil. Ja, så fik jeg siddet og spille lidt. Og det var sgu egentlig meget dejligt at sidde lige og få sådan en lille spiller. Hvis man forstår sådan en lille... Ej, det gjorde jeg jo ikke. Men jeg sad og spillede på min smartphone. Og ja, det var sgu meget sjovt. Men skriv til mig, hvis I har idéer til andre videoer, jeg kan lave.
hvis I har idéer til andre ting, jeg kan snakke om. Og ellers, så må I have det derude. Og ses til næste gang. Så tror jeg vil spille lidt videre. Så subscribe til min channel. Lige nedenunder, eller abonnere, hvis man skal tage det på dansk. Og ja, så må vi jo se, hvad der bliver til næste gang. Ses derude.